Jeg har spildt over det. Jeg har spildt der. Har du også ude på armen? Jeg ved ikke, jeg har spildt over det hele. Og ikke engang på bordet. Er du klar med sådan noget? Jeg er pizza med mellem tænder. Lækker! Det er klam. Det ligner bare, der ikke det ligner bare, man giver dig ost. Ja. Jeg sætter det på face, jeg lige. Jeg glæder mig til at se det. Det er nok ikke. Nej. Hvor bruger din bluse som her ass, Jeg har bare dressing i hele hovedet. Det bliver tårligt, hva'? Jeg er bare ikke ude, mand.